Hej! Velkommen til den her onsdags aktieanalyse, hvor jeg skal pløje fem danske aktier eller nordiske. Vi havde retreat i weekenden, og det var fantastisk. Vi, vi var et par gode håndfulde trader fra Redux Trading Danmark, som, som mødtes på Fyn, så vi havde cirka lige langt alle sammen, og så nørdede vi ellers bare aktier i 26 timer. Det var mega fedt. Det var mega fedt at møde nogle af de mennesker, som man har kendt via nettet i, i et par år nu, og så få sat ben på dem, som vi sagde, og få virkelig snakket strategier og psykologi omkring aktiehandel, rutiner. Øh, solide metoder, der bare virker, og så se den her stemning, folk tager med derfra, når man kommer hjem. Jeg er stadigvæk helt oppe at høre, vi op at køre over det, så vi nok kan, kan fornemme, og det er vi, de er vi alle sammen, og det kan man også se over på vores fællesskab over i slag hvor stemningen er høj, og der, der bliver nørdet algoritmer, efter, efter, jeg lige viste dem lidt af det, jeg har at lege med, og en af vores, vores dygtige medlemmer også hæve noget op af, op af, hatten der. Så synes du, det er spændende, så, så hop over på readoftrend.dk, Sign op til et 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 medlemskab. Det er gratis den første måned. Kom over og vær med. Øh, opleve, hvad det handler om. Jeg er sikker på, at sidder du er døjer med nogle af de her sådan nogle, nogle ting på markedet. 100%. Vi har enten selv alle sammen siddet med det, eller så er der i hvert fald nogle af i fællesskabet, der har oplevet det samme, du gør. Så kom over og del, øh, del dine erfaringer eller dine frustrationer med os, og så lad os få en, en snakker om det. Det er det, fællesskabet er til, for det er derfor, der, det giver mening at være med i et aktiefællesskab, og du er hjerteligt velkommen. Nå, nok snik snak. Jeg skal have nogle aktier igennem, og det her er jo ikke anbefalinger eller noget som helst. Det her er mit bud på markedet. Ser jeg en handel eller, et eller andet, så er det min helt klare anbefaling, at hvis du synes, den er spændende, så hiv den ned og lav din egen analyse på den. Det kan være, at du finder, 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 ud af noget andet, end jeg gjorde. og så nok snik snak om det. Lad os da kaste over markedet her. Jeg skal lige hoppe ned i hjørnet først her. Det var den falske knap. Sådan, så er jeg nede i hjørnet. Godt, vi starter med Spare. Vi er jo godt i gang her. Klokken er cirka 6 her i, her i aften, her onsdag aften. Og, og Spy har øh, været i gang med en god tur opad og, og, og fortsætter. op. vi har vi har fedt møde her i, i aften kl. 20, så om to timer, så forventer vi at se en, en masse bevægelse på, på Spare og de øvrige øh, indeks, amerikanske indekser, og, og selvfølgelig også en, en stor del af aktierne så vær forberedt på det. Jeg tror personligt, at vi kommer til at se noget volatilitet, stigende volatilitet. Det er forventet op til sådan en, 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 noget, noget snak, han skulle ud og lave her. Inflationstal, mener jeg, og er. Og, helt ærligt, jeg tror, at næsten uanset hvad, så kommer markedet til at fortsætte op. At vi er inde i en god bølge nu, og husk nu at ride på bølgerne, når de er der. Så kan man læne sig tilbage og, og lave noget andet, når markedet er kedeligt, som det var her og her. Det her, det er sjovt. Og det bliver nok ved noget tid nu, er mit bud. Og øhm, det kan også være noget tid, det stopper i morgen. Who knows? Eller kl. 20 i aften, det ved vi ikke. Så, så øh, alt er usikkert, men, øh, men indtil videre. Jeg rider i hvert fald den her bullbølge op og har hævet en hel del hjem her øh, de sidste par uger. Og det er Borg Daily, som man siger. Så yes, Spy... Øh, ja, den buller. Vi skal nok have noget retest på et tidspunkt. Jeg tænker, vi skal lige ned og, og, og køs, øh, 430 på et eller andet tidspunkt. Øh, med, med, en lille retest herinde for de næste par uger, det vil jeg skyde på. Det vil give mening. Det vil give mening. Daxen har, øh, har endelig fået lidt fart på, og har den her uge her, har været mega kedelig og slåsset med, med den her øh, point of control zone her, fra, fra den her volumenprofil, som, som, jo, øh, ja, det er der, der er masser af handler. Og det, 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 sådan er det. Uh, nu er vi oppe i en ny modstandszone, og uh, så må vi se, om ikke, uh, om ikke vi kan finde ud af at få kæmpet os igennem den. Uh, ellers så ser det jo lidt sådan, lidt sådan reverse the head and shoulders sagt ud, hvilket jo er uh, noget bullhaløj, noget bullsning. det uh, og, og det går vi bare skal skyde videre herfra. Og det var det, det håber jeg da på. Jeg er, jeg er temmelig bullish på markedet. Jeg, jeg, jeg kigger primært på den amerikanske, men, men, jeg ser helt klart tendenser til, at de tyske er klar til at følge med det amerikanske her. Så kigger vi, hov, det kan en farve for. Så kigger vi på det danske marked, der er det sværest, der en lille smule kedeligt. Øhm, der er ikke rigtig kommet det go på det danske marked endnu, øhm, på trods af, at, at øh, Danmarks inflation klarer sig rigtig, ret fint. Øhm, sammenlignet med nabolandet, hvor jeg sidder i hvert fald, så klarer Danmark sig rigtig, rigtig fint, rent økonomisk osv. Der er bare øh, en eller anden, der har fået lagt et lo på Danmark, og, og, vi chokker sidelæns, og det er lidt trist. Jeg har haft en, en, udmærket grøn dag i dag, men, men, vi, skal, vi skal i hvert fald øh, vi skal over det lav her. Vi skal over, over 18, jeg vil sige over 1850, som ah, okay, 18, 50, som, over, over 1845 har inden der sådan rigtig kommer noget, og, og så har vi noget modstand herop. Men lad os nu håbe og se, at vi kan få noget, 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 gang i den igen nu her. Uh, vi, vi, er uh, nu er der jo ikke noget volumen på, på OMX C25 desværre, men, men, men jeg ja, vil skyde på, at hvis der var, så var den dalende, og så på et eller andet tidspunkt, så vender vi på en breakout, og det plejer jo gerne, at vi trenden retning, og hvis vi zoomer ud, så ser vi ned fra hjørnet op til det andet hjørne, det er en bullish trend, på trods af at den temmelig lidt siden så har jeg fundet nogle, nogle aktier, jeg har været ude og kigge lidt på aktieportføljen, der kunne jeg se, at nogen har skrevet noget om try for, og de øvrige er så altså nogle, jeg har hævet fra lidt, hvad jeg lige kunne se, af nyheder ude fra børsen. Så lad os bare kigge på den her try for her. Jeg har aldrig kigget på den før, mig bekendt. Øh, det ser ikke sådan ud. Jeg kan lige hurtigt se, om der er nogle tegninger, jeg kan fjerne. Det var der ikke, så har jeg altså nok aldrig kigget på den før. Vi er under alle moving averages. Og vi har haft en dobbelt top, og den har bare retestet. Den lidt højt måske, og så brrr, nedad. Han øh, handler du bullish, så tænker jeg, lad være med at handle den her. Øh, den er... Yeah. Ja, jeg, jeg, ved ikke, hvad de laver. Det er lavet noget Technology Service Package Software. Okay. Uh, som sagt, der var en eller anden, der skrev ud på aktieportføljen, at den er der skulle til månen. Det tror jeg ikke. Jeg har ikke lagt min penge i den her, for at være helt ærlig. Der har jeg fundet noget andet. Ja, uh, yeah. der er ikke nogen grund til at dvæle mere over den. Novo, vores allesammens darling, den har jeg i dag må have kigget på først. lad os lige få fjernet de her tegninger der og få kigget på den igen. Vi har haft en dobbelt top, hvor vi sovsede ned, og så fik vi ellers skabet op igen op til den top. Og så har vi altså været sådan lidt en træls trend nedad her. Den, det, var, det var sjovere før, lad os sige på den måde. Måne ikke, at vi på et eller andet tidspunkt skal til at op af igen. Øh, rent nyhedsmæssigt, så ved jeg ikke, hvad der sker med, med, med Novo, men den er da lidt... Den er der lidt trist. Det er jo ellers for os alle sammen darling, så du kan jo eventuelt se på det her som en mulighed for at købe ind i det. hvis du gerne vil egen masse novo -aktier. Det ved jeg, at der er mange, der har været glade for. Og så i vores fællesskab, at øh, der, der har det jo været en populær. Jeg tror, det er en af Danmarks mest handlede aktier. Øh, måske. Hvis jeg hiver den her frem, så kan jeg kan få noget volumen frem. Det er i hvert fald temmelig handlet her. Øh, sådan over en million om dagen. Det er jo til og med kvalificeret, hvis der var en amerikansk aktie at det var en, jeg ville handle. Men i hvert fald, jeg vil, jeg vil lige vente og se. Den ser, lidt, øh, den, ser, den ser ikke alt for bullish ud, desværre. Så har vi øh, noteret. Jeg har fundet den danske ticker frem. Øh, der var der også noget nævnt om dem på, på børsen. Jeg kigger ikke så meget sådan ned. Jeg tænkte, at jeg skulle have fundet nogle aktier, vi skal kigge på i dag. Og så tænkte jeg, at hey, det her er nogle af dem, der bliver kigget på. Så lad os da bare kigge på dem med lidt teknisk analyse. Den er noget mere bullish end Nuvo i det, vi er kommet op men Vi slås lidt med en Potter control zone her i forhold til vores volume. Det er der, hvor volumen er højst inden for alle de her lys, der er på min skærm lige nu. Og det der har vi jo slået med nogle gange, kan vi se. Hvor skal vi hen? Vi skal op og bryde i det lav her. Så når vi bryder 74, så vil jeg nok godt kunne sige, at vi kan tage en tur på den. Det er meget muligt. Det vi ser lige nu er en, en, en retest, en bullish retest, og at vi så skal ned og kan fange den her ved en 10-20 en, en MA, 10 der ligger hernede og ruder, Og så kan man smide sit stoplås sådan lidt her under den her over, og så har man en god tur op, velviden at man kommer til at slås lidt her med 200 MA. Øh, og det i sig selv gør Man kan faktisk godt få øh, okay return på den, hvis man vil tage den tur op til 200 MA. Så kan man jo sælge et parje, og så tage resten af turen op til 100 MA, øh, hvis man tager halvdelen af sin profit her for eksempel. Øh, sådan der omkring i det lav her ved, ved, ved 200 MA. Det er en forhold, det, det kunne man godt. Øh, her nede i jordanske aktier kunne jeg faktisk godt finde på at og kigge lidt nærmere på den. I det år, at hvis jeg handlede både danske og amerikanske aktier, så ville jeg helt klart fokusere på det amerikanske marked lige i øjeblikket, da der skal en hel masse. Så jeg hedder IIS frem. Det er noget med noget rengøring, hvis ikke kan huske hele tiden langt. Og en temmelig stor virksomhed. De er også sådan lidt, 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 lidt trist og kedelige -agtige. der er der lidt fint lys i dag, og den er der også lidt oppe, men, men den, den har jo Ligesom, ligesom Nordea, den har da lidt, lidt, uh, lidt Moving Averages, den, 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 den døjer med. Uh, 10MA har faktisk holdt den fint op og har den den her uge her. Uh, og så tager den en tur. Jeg ser ikke lige umiddelbart, at der er nogensinde er superhandel her. Uh, hvis jeg skulle handle en aktie, så ville jeg nok finde en anden, der var lidt mere interessant. Så har vi Ambo her til sidst. Den har jeg så også kigget på på et tidspunkt. For ikke så super lang tid siden. Lad os lige få fjernet de tegninger og så se her. Uh, 100MA, det var der du skulle have købt. Uh, og ja. Nu er det jo, har vi fået et fint langt lys. Det er et af de længere, vi har haft i en periode. Øh, der skal faktisk herover til starten af maj. Så den, det er længste, længste bullish lys, vi har haft i en lille måneds tid. Så lige umiddelbart. Øh, ja, okay. 10. maj så. Hvad det så betyder, om det er sådan en tur, vi skal have igen. Øh, det var fint nok. Så, der, så ville det være lidt at handle. Så kan man tage det på long day candle strategi, hvor vi skal ind 50 ned. Entry der, stop loss her under, og så tage turen op her til den her her. Så vil der være en næsten to as risk reward, den er også udmærket. Det kunne man sagtens tage. Ja, øh, yeah. yes. Så, så der, var der var noget at hente, det var på Nordea Ambo. Øh, du kan pause videoen for at få tallene med her, hvis du er interesseret i nogle af dem. Og så, som sagt, kig nærmere på dem selv. Det er min helt klare anbefaling. Det var, hvad jeg havde for i dag. Øh, Pas på dine penge ud på markedet, og pas på dig selv. Ha' det godt. Hej.